I denne video der viser jeg, hvordan du opretter fotoappen på en Android-telefon, og også hvordan du får din 50% i rabat. Det første du skal gøre for din telefon, det er at gå på Google Play og søge efter Bryllup.dk fotoapp. Så får du en app op, der ser således ud i farverne og har det her logo, og den installerer du og åbner op, og så ser du en skærm, der ser således ud. Der klikker du på hovedparret, og så skal du igennem et par intro slides, som ser sådan her ud, og så kommer du hen til den her side. Her kan du oprette dig din brugerkonto. Det kan du enten gøre med Facebook eller manuelt hernede på den her knap. Vi anbefaler, at du gør det manuelt, fordi tit så er man med Facebook oprettet med en anden e-mail end den du har brugt i rabat nyhedsbrevet. Så hvis I ikke matcher, så kan vi ikke give dig rabat. Så tryk derfor hernede på oprettelsesknappen, så kommer du ind på den her side, hvor du skriver dit navn, kodeord og så din e-mail, altså den e-mail du brugte i nyhedsbrevet. Så trykker du på næste, og du er nu oprettet som bruger. Nu skal du oprette dit bryllup. Det gør du ved at trykke på opret bryllup-knappen her, og der skal du så give dit bryllup et navn, dato, skrive om du er brud eller gom, hvad hedder din partner, hvilken mail har din partner, og så vælger du, hvilken en af pakkerne du gerne vil oprette. Det er afhængigt af, hvor mange gæster I har med til jeres bryllup, og så trykker du på opret bryllup. Så ser du den her skærm, og det betyder, at dit bryllup nu er oprettet, og at du har fået din unikke kode. Det er den, der står her. Det er den kode, du skal give til dine gæster, for at de kan tilknytte sig din fotostrøm i den her app. Så trykker du herned, og så kommer du hen til den her side. Det er her, du kan se din fotostrøm, men lige til at starte med vil den jo være tom. Senere hen sender vi en mail med en anden video, hvor vi guider til, hvordan du får det maksimale ud af den her fotoapp og får de bedste og sjoveste billeder ind fra dine gæster. Hvis du på noget tidspunkt har nogle spørgsmål, så skal du endelig skrive til os på denne e-mail kontakt@bryllup.dk. Vi vil rigtig gerne have, at du kommer godt i gang og ikke har nogen udfordringer med at bruge den her app. Så vi vil meget gerne høre fra dig, og vi sidder klar ved tasterne og svarer så hurtigt, som vi overhovedet kan.